Jeg tror, den ene er på vej herop nu efter parken. Hold da kæft. Så er vi tilbage i 99% på spændingsbarometeret. Du må gerne følge efter den der hvide Fiat 500, når den forlader stedet. Lige meget om den har smidt parken eller ikke smidt parken, må du gerne følge efter den. Og så hold også orienteret om, hvor du kører henad, så følger vi efter. Det gør jeg. Jeg kan ikke finde en gang. Nej. Jeg kan se. Ja, nej, lad være. Han skal bare finde en gang. Det er, fordi han ikke kan finde ud af, hvor han skal gå ind ad en bakke. Det kom da helt bag på alt og alle, at de dukker op, selvom de lige har set, at de har hentet en pakke, som altså var en attrap. Du kommer fandme med det. Så var det en Fiat 500, du sagde først, eller? Ja, det er en hvid Fiat 500, ikke? AT 90 589. Han kommer ud med parken nu. Nu er vi altså tilbage på sporet, og han er på vej tilbage til den hvide Fiat 500. Vi har lagt en plan, og det er, at Unisecures kollega, der holder dernede i bilen allerede, jamen han følger efter dem, og så, når vi lige har fået dem lidt på afstand, så begynder vi selvfølgelig også at rykke. Lige nu så sker der det, at den ene betjent, han er gået ind af indgangen ved naboen, for at se, om han kan komme ind den vej, og den anden, han er lige hoppet over hegnet her. Men nu kommer der nogen. Så går vi ind og ser. They bought this machine yesterday. Angiveligt så har manden forklaret, altså ham manden, der lige åbnede, han har forklaret, at han har købt maskinen for få dage siden et andet sted. How much did they pay for it? 310 euros. 310 euro? Yes. Køkkenmaskinen, som ægteparret har givet 310 euro for, koster normalt ca. 800 euro. Do they have a receipt also from... Check in the government. No. Check on No receipt from private person, so... Den er ikke gået i Danmark, når du ikke har kvittering. Så hele. Her står de og smiler og synes, det er skideskægt. But what about the products? What are you doing with that? At the moment, we will leave this KitchenAid, and they will just be responsible for this, and they won't use it because we'll start maybe pre-trial investigation, and then we will have to fill all the documents, and we'll take from them. Now it's just a thing of crime.